På baggrund af vores forundersøgelse, herunder vores dialog med centrale danske erhvervsklynger og DI, anbefaler vi en etablering af en national og klyngebaseret talentindsats i et organ, der er uafhængig politisk og geografisk. Vi har her illustreret de arbejdsområder, vi mener enheden skal påtage sig. Organisering skal varetage udvikling og salg af markedsdrevne services og produkter inden for talenttiltrækning, herunder modtagelse og fastholdelse. Via et formaliseret samarbejde med blandt andet klyngerne skal organiseringen løbende indhente viden om nationale og internationale markedsbehov og potentialer, samt gennemføre aktiviteter på baggrund af den egentlige efterspørgsel. Klyngerne skal bidrage til at formidle disse aktiviteter ud til både talenter såvel som virksomhederne. Lise Thomsen, sekretariatsleder Expat in Denmark, DI, siger, der bør etableres et Center of Excellence, klyngerne kan levere branchespecifik viden ind til, der herefter kan varetage en målrettet branding af Danmark på baggrund af disse indsigter. Under dette nationale og klyngebaserede organ anbefaler vi, at der konkret fokuseres på 4 markedsstrategiske indsatser, nemlig det internationale marked, talent services, digital tilstedeværelse og erhvervsservices. Den internationale brandingindsats skal foregå via etableret markedsnetværk og marketingsindsatser. For eksempel ved at gøre brug af internationale klyngenetværk, universitetssamarbejder, ambassadører, eksisterende talentaktørers netværk, event, sociale medier samt målrettede værgeportaler som careerindenmark.com. Marketingindsatserne skal baseres på en løbende, systematisk vurdering af erhvervslivets behov, der baseres på viden for klyngerne. På baggrund af dette udarbejdes fælles brandingindsatser på markeder over for målgrupper. Den nationale og klyngebaserede talentsindsats og de tilhørende aktiviteter baseres så vidt muligt på digitale løsninger, da disse kan udbredes til flere internationale målgrupper inden for en økonomisk rimelig ramme. Careerindenmark.com er et godt eksempel på en regional indsats, der fremadrettet kan anvendes af Region Syddanmark, og som i princippet kan versioneres og anvendes af andre regioner. Der skal udarbejdes en intensiv brandingindsats over for virksomhederne for at udbrede kendskabet til og anvendelsen af eksisterende og fremadrettede talenttiltag, således at de opdager mulighederne ved at tiltrække udenlandsk kvalificeret arbejdskraft og køber ind på de udviklede services. Klyngerne skal bidrage til at formidle viden om disse aktiviteter ud til deres medlemmer. Dette kan gøres via deres egne kanaler, såvel som for eksempel løsninger som careerindenmark.com. Fra at en potentiel ekspat eksponeres for en dansk talentindsats, til personen er etableret og bosat i Danmark, er der en lang vej. Og det vil være fremmende for processen, hvis vi kunne møde personerne og deres familier med en sammenhængende række af tilbud og services. Herunder en samlet fortælling. Det vil tillige være en fordel for virksomhederne. Det er betydeligt lettere kun at skulle forholde sig til én indsats, også selvom denne indsats bliver distribueret via forskellige løsninger. Illustrationen viser eksempler på eksisterende gode løsninger, der med fordel kunne etableres i en sammenhæng og derved skabe en samlet fokuseret infrastruktur inden for talentindsatsen i Danmark.